skruer lyden op, så aktiverer din krop. Vi skruer lyden op, så aktiverer din krop. Jeg danser for finanser, piger vis respekt. Kig ikke på mig, som om jeg er et objekt. Kan man ikke længere gå farverigt klædt med bar mave i byen, uden at blive ædt med øjnene? Jeg ved ikke, hvad det ligner. Har I fået kig ærter med C-vitaminer? Før at se op ad rangstens trin, var der kun få, der så i min retning. Det er forandret, nu ved I her. Mig som centerfold, de er femina. For min rap, den er varm, aldrig lunken. Nogle gange kold, altid bumpen. Selv når jeg tager mig en strapper, tænker jeg så hurtigt, fart finder klapper. Jeg har hovedet, tåler kritik, så længe den er strålende, ellers gør jeg ikke. Vi skruer lyden op, så aktiverer din krop. Vi skruer lyden op, så aktiverer din krop. Jeg står med snorende telefon, kirurgisk præcision, skær igennem, bruger en mikrofon. Velsonjeret, velfriseret, ikke engang sukker kan være så raffineret. Da jeg var flad, var der hænder og viden, men økonomien blev ændret med tiden. Nu der tryk på kedlerne, spørgsmålet er, kan de nå at trykke sædlerne? Man kan mene, at jeg er gærig, men slet ikke så meget, som jeg er nær i. Giver noget væk, er der aparte, så har jeg nok selv fået det gratis til at starte med. Tilbudsjæger, ind til benet, leder efter huller i systemet. Køber ikke det ord, det er mere billigt bare at bruge dem, der står på hylderne i kyklet. Og man kan høre nogen scratche med en teknik, der er svær at matche. Det tog track på de to gramofoner. Hvor mange beats har du? 5 millioner. Jeg har 10 milliarder rapstilarter, der skaber meteoritkrater. Pladeselskaberne tager notis af, hvordan vi hver dag laver hits. Vi skruer lyden op, så aktiverer din krop. Der bliver drejet på volumen, og vi høres i hele